Hej alle sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Alfred Rivera, og i dag vil jeg lave en unboxing video på den nye DNSheng Solar System 4x4 Budget Cube, som jeg har fået tilsendt af Master Cube Store. Okay, det første jeg får ned i den her, det er wow, jeg får en Master Cube Store Cube Bag. Den er faktisk super fed. Okay, nice. Og så har vi selve cuben, som er faktisk en meget lille boks. Det ligner faktisk, det kommer til at blive en rimelig lille cube, vi får. Og noget papir. Og nogle andre ting. Okay, så det lægger vi lige til siden. Og så tænker jeg, at vi skal have åbnet selve boksen, som ser virkelig lille ud. Ja, det er faktisk næsten mærkeligt, at der kan være en cube nede i den. Okay, så nu har vi tingene ude. Vi har en lille vejledning. Og vi har en lille accessories box her. Med en lille skruetrækker. Som vi heller ikke skal bruge til noget. Men det er da meget fedt. Og så får man lige den her lille DNSheng stand, som jeg er så ret vild med. Nå. Men nu er det jo tid til, at vi skal lave vores first turns på cuben. Wow. Hold da fast. Den er super god, den her. Hold da helt op. Jeg har slet ikke forventet, at den ville være så god. Det er virkelig god cube. Og husk på, at den koster kun 99 kroner. Det er en helt vildt god budget cube, det her. Og jeg kan virkelig også godt lide den her UV-coating, der er på den. Hold da fast, det er fedt. Okay, men jeg tænker, at vi skal prøve at scramble den, og så prøve at lave salt på den. Nu skal jeg prøve et salt på den her. Jeg er faktisk ret vild med den. Den er virkelig fed. Så lad mig begynde. Det er 15 sekunder, hvilket faktisk rimelig okay. Det er sådan cirka det, jeg plejer average. Okay, 1:11. Jeg er faktisk virkelig vild med den her cube. Jeg har selvfølgelig også min main 4x4, som er en X-Man Ambition. Men selvfølgelig er også rigtig god. Men den koster så også 300 kroner, jeg er ret sikker på, at den koster. Og den har kostet kun 100 kroner. Så hvis du har et lavt budget, vil jeg 100% sige, at du skal købe DNSheng Solar System. For det er virkelig en god cube. Det synes jeg. Jeg vil sige, jeg havde altså en Mojo Uso WRM før den her. Og den vil jeg næsten sige er bedre. Så virkelig et godt køb, hvis du køber den her. Og UV-coatingen er også super fed. Så den vil jeg 100% sige til køb. Mega fed cube. Nu vil jeg sige 3 ting, som jeg synes er fedt ved en cube. Nummer 1, hvordan den ser ud. For eksempel, min DNSheng, den er UV-coated. Og min Tornado, den er ikke UV-coated. Så man kan se en del forskel. Normalt kan jeg faktisk bedst lide matte cubes, men ved den her DNSheng, der kan jeg virkelig godt lide den her UV-coating. Næste ting, det er turning. Hvordan jeg kan dreje den og sådan noget. Hvor hurtigt jeg kan dreje den, og hvor godt det føles at dreje den. Den her, så den er jo meget stabil og sådan noget. Men det er den her DNSheng altså også. Nogle gange kan den godt føles lidt som om den er sådan tæt på at poppe. Eller sådan er det sådan lidt ustabil i det. Men det er den faktisk aldrig rigtigt. Jeg synes virkelig, den er meget stabil. Og jeg føler næsten aldrig, der sker noget med den. Så det vil jeg virkelig sige. Og det sidste, det er jo selvfølgelig, hvordan, altså min performance, hvor god jeg er med cuben. Og det er jo meget forskelligt. Jo bedre cuben er, jo bedre er man selvfølgelig med den. Men
Hvis den her, den er jo bedre selvfølgelig, for den er også, altså det er jo meget dyrere, det er jo også min main cube. Men altså, jeg får virkelig tæt på de samme resultater med den her, så